Det er sæsonens sidste kamp her, gutter, ikke? Vi er fokuseret, vi er koncentreret, holder gameplanen, vi går højt i pres. Første kvarter skal nok komme en melding udefra. Er I klar, gutter? Ja, ja. Sejr på 3. 1, 2, 3, sejr! Kom så, gutter! Nu befinder vi os jo der, hvor vi befinder os, i Danmarksserien. Der skete jo desværre det, at vi må ned og vinde, og det skal vi videre herfra. Så det vil jeg ikke fokusere ret meget på. Jeg vil meget hellere, at vi begynder at kigge fremad. Det, der skal være nøgleordet i forhold til den nye sæson, det er positivitet. Og det er noget af det, vi vil lægge uhyre meget vægt på. Det er altså, at vi er positive. Lidt i forlængelse af, hvad Clausen siger før, så kan man sige, at på en eller anden måde, så har alle jer, der sidder her, ud over det fodboldmæssige, så kan man også bare mærke, at det har smittet af på det hele hernede. Og det er lige fra, man kommer på en kampdag, så har der været en masse fnider konstant, og en masse, der brokker sig over hinanden. Det har været lige fra Vipsebaren til kantinen. Nu starter vi på en ny sæson, som Claus siger, med et formål, og der er ikke noget med, jamen, at vi skal være med i toppen. Der er kun et mål med den her sæson, det er, at vi skal rykke op. Alt andet er fuldstændig latterligt. I forhold til alt andet, så har der været kæmpe opbakning. Alle sponsorerne har forlænget deres sponsorater. Vi har solgt 370 sæsonkort. Sidste gang vi solgte sæsonkort, der solgte vi 6. Så det er jo et tegn på, at der er en fin opbakning. Brøndshøj Boldklub hører 100% til i divisionerne. Men det er klart, at hvis folk tror, at det bliver en nem opgave, så tager man fejl. Jeg er født og opvokset i Tingbjerg. Jeg har gået på Tingbjerg skole og spillet i Brøndshøj Boldklub siden jeg var 5 år. Jeg tror, jeg har spillet 600 kampe herude i Brøndshøj. Hele min barndom var herude 3 gange om ugen, og når vi ikke trænede, jamen, så spillede vi fodbold herude med mine venner. Jeg har været sportschef i cirka 12 år, og så har jeg stået for driften af kantinen hernede de sidste 7-8 år. Efter Stoffer, der havde den desværre gik bort. I starten var det egentlig en midlertidig løsning, indtil vi fandt den forpagter. Men det var lidt sværere, end vi regnede med. Ja, så er den hent ved lige siden. Udover det er der en masse dagligdagsopgaver. Står for sponsorater. Vi har events, salg og sæsonkort. Hjælper lidt til omkring de frivillige. Jeg har været midlertidig træner her for klubbens anden hold. Vi har fyrkerisal herude, hvor jeg også er inde over. Timerne er jo spredt ud over stort set alle årets dage, alle ugens dage. Men det er jo sådan, vilkårene er. Næste. Bare ind og stå der på stregen. Det var da en skide irriterende vip, der er det. Yes. Nu ved jeg ikke, om jeg går for meget pædagogik i det her. Men 10%, det er egentlig, hvad der kommer ud af munden på jer, drenge. 90%, det er lige så meget jeres udstråling. Det, hvis de kraftedeme vil være nogle vinder, og I vil vinde fodboldskampe. I ser heller ikke en 100 meter en sprinter, der går hen og ligner en fortabt et eller andet. Ikke? Når han går ud, kraftedeme, så ligner han fandme også en, jeg vinder det her løb her. Ikke? Det bliver hårdt. Det kan være opslidende, der kan komme modgang, og vi skal gøre alt, hvad vi kan for at stå imod det. Benjamin, du sad med en finger. Ja, nu når vi spiller i Danmarksserien, som vi gør, så skal vi være opmærksom på, at de hold, vi møder, de er 10% mere klar til at møde os, end de er til nogle af de andre hold. Fordi vi er en klub i Brøndshøj Boldklub, der aldrig nogensinde har spillet her i de her rækker, hvor vi gør. Så det er bare lige det, jeg skal have med at være opmærksom på. Vi er ikke kommet her for at bare være med. Vi er kommet her for at gå ind og rykke op igen.
Døsing, send den penge. Okay. Døsing, sidder. Bare sæt dig nu. Ja, ingen lån, din tykke dyr. Og der har vi jo sådan en lille tradition med, at de nye spillere, der kommer til klubben, at de skal lige op og synge en sang. Så, men ellers, kom op og start. Og jeg skal have nogle glas. Ja, på bordet. Hvor sidder I hen? Filmer, baby, har jeg set dig før et sted? I Brandy, København. Og hun siger mig, baby, tider har jeg spørgt, hvem er du? Og hvad er dit navn? Kommer han! Den der. Og god kamp derinde. Ja, jeg regner med, at vi taber. Ja, så lad gå, så mærker vi lidt på dig. Ja, kom i bare. Halløj, Olle. Godt at se dig. Ja. Hun går det med dig? Det går fint. Vil han kramme? Ja, det er godt. Godt. Det er så klar. Alle sammen. Hvis de står dernede, så undgå de første par minutter, 5-10 minutter også. Og bare spil lige ind i deres organisation, så er de muligt kloft. Lad os komme rundt i gang, og så ryger ned til deres målspark, og helvede den gør. Fint nok, så presser vi derfra. Er I med? Ja. Er I klar? Ja. Der er min ven. Kom med dig. Ja. Det er ikke to weekendage, som man kan med kontovandet. I dag sådan på øl. Nå, der er ikke mere rolig, så er det, jeg forstod. Det var ikke. Hvis vi, hvis Claus og mig, vi skal snave, så skal vi have tænderne ud. Ja. Vi er også fine, jeg kan det. Jeg er en pæn ung mand. Ja. Det var tre ting, der ikke passede. Jeg er pæn ung og mand. Det er fandme flot, det der, Kim. Det var tre på stribet. Jeg er tre i en. Åh ja, okay. Vi skal ud og ryge. Hej, løser! Så, vi ses derovre, gangen. Det gør vi. I forhold til Brøndshøj Boldklub, der er der i 1968, da vi bor på Karolajevej i mit barndomshjem i Brøndshøj. Jeg vil godt spille i en fodboldklub. Min far hiver mig med ned i Brøndshøj Boldklub og sagde, her min dreng, her skal du spille fodbold. Så blev jeg meldt ind, og så startede det hele. Brøndshøj Boldklub er en stor familie, og det kan man også se, når man er herude. Og det betyder rigtig meget, at der er det sammenhold, der er i klubben. Alle er lige. Der er ikke nogen skæve personer eller noget som helst. Det, der giver mig at være her i klubben, det er, fra man træder ind ad døren, så er det svar på tiltale med det samme. Vi tager pis på hinanden. Vi er nogle højtråbende personer, nogle af os. Vi, ja, kort sagt, en gang imellem sviner hinanden til, men det er på den pæne måde. Og det er det, der er så sjovt og dejligt og varmt at komme her. Hvis Brøndshøj nogensinde røg i Bornholm-serien, men så flytter jeg så Bornholm. Brøndshøj Boldklub betyder alt for mig. Det er den eneste klub, der er for mig. Jeg startede her, og det er også her, jeg slutter. Hvad fanden er det for noget lort? Kom nu, Dagda, mand! Spil nu bare simpelt, mand!
vi skulle have været. Prøv at vi skulle have foran, hvis du. Rasmus! Rasmus! Du lige kan lide herude, så du tager med frem, ikke? Sur, sur, sur! I ser jer! Rasmus, Rasmus! Rasmus, kom nu! Anja, for helvede! Hvad laver du, mand? Selvfølgelig er det voldsomt ærgerligt. Det, jeg egentlig hæfter mig ved, når jeg ser derude, der er, jeg synes ikke, der er nogen fribilletter på holdet. Jeg arbejder sgu som vi skal, så selvfølgelig pisse ærgerligt. For vi skal også vinde, og det kommer vi også til. Tryghed er jo den her udefinerbare ting, ikke? Altså det er en følelse, det er følelser, og det er også det, de bliver spurgt om eller borgerne i forbindelse med tryghedsundersøgelsen. Og det, hvad hedder det, det hænger jo ikke nødvendigvis sammen med den kriminalitet, der så er, som man kan se, er nedadgående. Den er jo påvirkelig, og der var nogle ting, der skete, det ved I også. Nogle ting, som har påvirket trygheden, blandt andet nogle bandeskyderier, eller noget skyderier og bandekonflikt hen over efteråret. Jeg vil faktisk godt byde ind på den, fordi jeg er jo ny her, jeg har kun været et år. Der var et ungehus i Tjengbjerg, som endte stort set, som Annette beskriver det, at det stak helt af. Det er vi jo fuldstændig klar, at det samme gjorde der i Husum, det eksploderede jo også. Og det der. Vi har noget samarbejde, vi er ved at udvikle med en af naboklubberne. Det har kørt i mange år, vi har prøvet, og hvor det ser ud til at lykkes rigtig godt nu. Og der er nogle eksempler på det, hvor kan man sige, når drengene mødes, for at tænke på resten af bydelen, at der er nogle gode historier i forhold til, at man får en bredere venskabskreds og kender hinanden på tværs af de her grupperinger. Der er selvfølgelig et stort arbejde i forhold til, man skal jo lige være lidt tålmodig med i forhold til, skal de lære at komme til tiden og melde afbud og alt det her. Ikke? Men det er jo en del af arbejdet. Lidt det svage punkt, det er måske, at vi ikke har forældre nok på kursus, men det regner med, at vi får flere med til efteråret. Jeg elsker fodbold og Brønds og Boldklub, og kunne gøre en forskel for børn og unge. Og især børn og unge, der har ekstra brug for det. Jeg boede i Brøndshøj, til jeg var cirka 9 år, og fulgte førsteholdet, som lå i Danmarks bedste række, første division dengang. Da jeg så flyttede tilbage til København for at studere, så tænkte jeg, at jeg skulle spille i Brøndshøj. Jeg har i alt været træner, bestyrelsesmedlem og ansat i over 20 år. Mit job her i Brøndshøj Boldklub er at understøtte frivilligheden. På et enkelt hold så er der bare færre til at trække læsset i det her udsatte boligområde, som Tingbjerg er. Mit job lykkes, når jeg kan se, at der er masser af de børn og unge, som jeg har mødt, som er godt på vej med uddannelse og i arbejde. Nu er jeg blevet så gammel, så er der også nogen, der kommer tilbage med deres egne børn. Men altså, jeg har oplevet mange ting, og der er der nogle personlige skæbner, som er barske. To tidligere medlemmer, hvor den ene slår den anden ihjel, og nogen, der er draget afsted til Syrien og er døde der. Nej, den ligger længere, og det er overad. Johnny er der, Johnny er der. Det er over af. Ja. Ja, inden bagved der. Hvor du står nu? Godt stykke inden bagved. Der er en lille minut tilbage. Søren, kom nu, Søren. Over her. Lars, kom længere op af. Helt derop. Op, Torben. Kom, pres om lidt, Kim. Kan I huske, hvad det er, man skal gøre? Ja. Vi skal tælle til 10 og ja. Og når prøv at høre efter. Omer, prøv at høre efter. Når jeres hale er blevet fanget, hvad skal I så? Her tilbage. Så skal I gå tilbage. I skal ikke hjælpe med at fange, vel? Og bliver du alt for nem? Nå. Så skal du gå derover. Du er blevet fanget. Åh, haps. Ej. Du stak af. Åh, hej. Hold da op, venner. Er du okay, Elias? Hvad? Må jeg lige se? Åh, det var da noget at styre. Ja. Du er ikke langt til 10, Elias. Må se. Ja, han har lige fået på albuen. Over på banden. Jakob. Åh, oh, har du fundet en bille? Ja, Jakob, du skal gå over til de andre. Og Dua, man må ikke skubbe, heller ikke i fodbold, vel?
Det var ellers godt, du prøvede at tage bolden fra ham. Nu skal I prøve at tage bolden fra ham igen. Op og tage den fra ham. Begge to. Kom så. Yes. Så tog du to plader, ikke? Og så siger jeg, så får du hver plade til en tiger her. Fordi... Emil, kom lige her. Sådan der. Kom. Klokken 18 skal det her være klar. Står det sidste, der var her med dig, så vil jeg gå ind i aften. Ikke flere op nu, Amanda. Jeg kan ikke stå her. Mange tak. God fornøjelse. Der er svinemørbra på hele pladen. 28. 28. Nummer 3. Nummer 3. 71. 71. 4. Nummer 4. 35. 24. 24. Bango! Nej! Velkommen ombord her på Vipsexpressen, der hedder Thomas Brygger, for dem, der ikke skulle vide det, og jeg er næstformand og kasser i Vipsex Brøndshøj Boldklub Søborg. Og jeg er også jeres ledede turleder i dag. Som siden har jeg chauffør Carsten. Hej Carsten. Hej Carsten. Hej Carsten. Sikker til Frederikshund og Rasuri. Tak. Jeg synes, han var Det er spødekasse, ikke en kvejbejde til supporterne på den indsats. Det vil være passende. Okay, kom igen, det er okay, spil det, drenge. Nej, det er ikke rigtigt det her, vel? Nå. Kom igen, så jeg sgu da vundet 3 flasker vin. Det var et sådan god rød, siger de selv. Prøv lige at høre. Og han har brugt 10 minutter derude nu på at prøve at klippe mig ned, ikke? Det er kraftedme ikke godt nok. Der er flere af jer, I arbejder slet ikke hårdt nok. Bak, det er fucking galt at komme afsted også. I har nogle dværge på målet, mand. Der er kraftedme nogle af jer, der skal rive op i nosserne nu, mand. Der er flere af jer, I tømmer rundt derinde, mand. I går rundt og vil snakke det hele ugen, og I vil godt have samtaler. Bilespænd på første, så vis det for helvede, mand! Der er flere, I skal fandme hive jeres niveau op, mand! Det er første gang, I hører en skideball på mig sådan her, men den er fandme også berettiget, mand! Prøv lige at stoppe mig, så. Bare gå ned igen. Du går først, og så kører den videre herfra. Kør. Er vi klar? Der er 30 sekunder. Der er vi! Ja, I skal gå i midten. Kom videre. Kom videre. Ja, sådan. Og slut. I er nødt lige at få træt og godt spillet hernede. Hvis jeg kommer i kirke, ikke, så bliver din gave halveret. Så enten kan du få fuld gave, og så bliver jeg væk. Eller også kan du få en fjerdedel gave, og så kommer jeg ikke. Det vil jeg lade, at du kommer. Vil du det? Ja. Det gør jeg ikke alligevel. Hvor skal vi, Thomas? Lad mig lige se, hvem jeg skal sidde siden. Thomas, hun. Du sidder med mandag selvfølgelig. Det er ikke et selvfølgelig, nej. Men så lad mig lige så sidder man sammen. Nu holder du din kæft. Skal jeg hjælpe dig med noget, Nella, mand? Nej. Vil du godt? Så bare ud, ja. Jeg har ikke noget at sige. Den smager slet ikke. Den mangler salt. Der mangler bare noget smag. Jamen, ikke salt. Hvor fanden er dine krydderier henne? Pas på. Jeg kunne ikke få noget krydderier.
holdet her i dag. Det er Vildfort i kassen. Ahmed, Jeff, Tranberg, Elias udgør firebakkæden her. Elias, du skal længere op. Hvor er det også ringe, det der igen, mand. Nej, hvor er det ringe, Elias, mand. Så fisser I ud herfra. Den første, der åbner kæften, fisser ud. Og det gælder alle. Sæt jer ned og luk røven alle sammen. Jeg skal ikke evaluere særlig meget. Jeg er en af dem, at vi smider to helt vilde på en åbning. Og det, den er ikke så meget længe. Det er det eneste, jeg har sagt til. Ses. Skal Emil herop? Emil, han får 3 minutter til at binde slips. 3, 2, 1, go! Kan vi få en ægte slipsebinder ind her? Ja, og så op under der, så den kommer ud der. Det eneste, man ikke går op i, mand. Det, hvad var det, der hedder det her? Hold her, kom med show, mand. Du og Tina kan binde slips her. Og Tina... Nej, vi ses. Op med hovedet, ikke? Han kom nu bare. Hvor er han? Nå, men lige gå der og se her. Jeg vil lige sige hej til dig. Der er ikke så skal jeg. Der er pis, mand. Hvad? Der er pis. Ikke noget. Claus, er du herop? Jamen kort, så var det jo egentlig bare, at vi lige skulle have en kort status på starten her. Jeg synes jo, man kan sige, set udefra, så tænker mange nok, at det er en tynd omgang. Det, jeg tror, der mangler, hvis jeg tager lige i forhold til det her, det var også lidt det her med igen i lørdags, nu hvor vi kommer ind i omklædningsrummet. Så er der så en eller anden diskussion i gang mellem Jeff og Ahmed, jeg ved ikke, hvad det er. Men det er lidt det, vi skal væk fra. Og det er pisse svært, fordi at det er jo det her med også, at de har nogle relationer til hinanden. Det her med, at der er en eller anden stopknap, når de går i gang. Der er ingen af dem, der giver sig. De bliver bare ved og ved og ved. Ja, som jeg sagde til dig, når du snakkede med Ibsen i går også. Jeg er egentlig sådan, snakker lidt mere med, og sådan, han godt kan være sådan lidt coach-agtig for mig. Og så sagde han, for at få lidt sat ord på. Og det er sådan noget, for eksempel, at de har ekstremt svært ved feedback. Mm-hmm. Altså for at bruge et pædagogisk rigtigt ord. Om det er fra mig, eller om det er fra hinanden. Og det er små ting som, du skal tilbage på linjen, altså i forsvaret. Bare en besked som det, det kan få små ting til at blusse op om, ja, men du var også selv pisse dårlig lige før, altså sådan noget. Og jeg tænker, kom nu. Der mangler stadigvæk et eller andet spillerne imellem. Ja. Og jeg tror, vi er nødt til at gøre et eller andet. Ja. Men jeg tror, det der skal til, det er, at vi skal have skabt et eller andet sammenhold i truppen, end det der er i dag. Klæbo 53-1. De ligger jo inden
godt en uge. Men nu er noget helt specielt. At læse løbet lige nu. Nej, det bliver jo faktisk den galt sidste runde. Tommy, kommer du ikke lige over? Har du ikke mere konjak? Jo, jo. Nej, det har du sgu. Du får ikke lave noget i dag, vel? Nej, vi kører hjem lidt. Ja. Så det er nok ikke noget i dag. Men jeg kommer ikke ind fredag. Du kommer på fredag? Ja. Ja. Det var hyggeligt i går for god mad, ikke? Fik vi mad i går? Ja, det kan du ikke huske. Nej. Fik du ikke mad i går? Ja, det var da gamle oksekudstreg. Med brun sovs og det. Ja, jeg husker det. Nå, og du var ikke fuldtaget? Men jeg var... Nej. Ja, okay. Var du? Nej, det synes jeg ikke. Ikke hvad jeg kan huske. Du var kendt at starte det hele. Mm. Med den skide påskebryg. Ja, dårlig selskab. Ja, så kommer du med konjak. Vi ville bare vise dig, at jeg havde den. Prøv at se det der ansigt, ikke? Det er så flot, det er. Hvor er det et godt billede. Hvor er det et godt billede. Det er sjældent, man har det så sjovt, som man har det herovre. Det er sjældent, man har det så sjovt, som man har det herovre. Hvor er det taget, de her? Sådan, når den kommer op, fordi så låser det. Der, hvor jeg synes, at projektet sådan er lidt sjovt, og hvor det bliver kærlighed for mig, det er, at man skal altid huske, hvor man kommer fra. Og dem, man møder på vej op, møder man på vej ned. Så ydmyghed er en dyd. Husk det, drenge. Punktum. Der kommer jeg selv fra. Så når jeg selv render her i aften sammen med jer, så er det også med udgangspunkt i ydmyghed og respekt. Og fordi jeg synes, det er fedt, og der er noget kærlighed til det, man laver. Kærlighed driver tingene. Der er nogen, der vil smage, så kom selv over og skænke op, og ellers så er der glas over os. For den her vin her er en Appassimento, og det er Danmarks ubetinget mest solgte vin.
Det er fordi, det smager mere. Så den er kommercielt lavet til, at det, jeg kalder herre på Danmark, har lyst til at købe den. Det bliver sådan lidt uden at det skal nedgøre det lidt saftvandsagtigt, men nemt drikbart. Det er rigtig godt. Den flaske, som I kan se, som er identisk med den flaske. Og så bestiller jeg etiketterne, som I ser her. Og når vi så kører denne her inde på båndet til Bilka og Føtex, så kører denne her, og så sætter jeg denne her ind i røven af den anden. Og så kan du få en gul på. Og Yasin, du får også en gul på. Og en gul. Ja, en gul. U7, I må gerne komme hen til mig her. U7 og U6, kom I bare herhen. Og så sætter jeg bare ned her. Jeg skal lige se, hvor mange vi er. Muiz, du skal over til... Sæt du der bare over til de andre. Nå, Ismail, sæt du der også bare ned. Og Yasin, kom hen til mig. Og Maddie, ikke også? Skal jeg tage en bold? Nej, jeg skal nok sige, hvad I skal gøre, ikke også? Så bliv bare siddende. Hun er lige dem, der skal gå over, så skal de gå med mig over. Og resten, I bliver med Maddie, som varmer mig op med noget footwork. Ibrahim, kom du bare herhen. Er det ikke det her? Anden HS her senere. Er det dem der, vi skal med? Trøje, toppe. Og dem et. Stak dem et. Skal jeg have den lige på tisen? Han skal bare den ned i rummet, mand. Det er sket bestyrelsens beretning ved formanden. Kommer herefter, så er der forelæggelse af årsregnskabets resultatopgørelse og status til godkendelse. Det bliver Flemming Larsen. Og så er der lige standet til anvendelse af underskud eller dækning af tæt. Spil det nu, Shamki, mand. De står to, mand. Kom videre! Dæk den! Satan, mand! Så er vi i stand beslutning om anvendelse af overskud eller dækning af tag i henhold til det godkendte regnskab. Indkommende forslag, det er formanden. Der er indkommende forslag fra bestyrelsen, som formanden er til. Okay. Hvor er det Jeg tænker lige, at hvis du lige starter selv med lige at komme med dine egne tanker, og så tænker om det hele. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Jeg ved det ikke. Du, uden at overdrive, hvad? Vil komme for sent 10 gange. Og så personligt om mig selv, så synes jeg sgu ikke, jeg har rykket mig. Jeg tror bare, det... Selvfølgelig resultatmæssigt har det ikke været godt overhovedet. Ja, lige en du stod lige og bankede på vinduet, ja, da top 10 var gået i gang. Til kampen der, men før det, det og det er lige så meget, da vi står udenfor ved taktikken derude, hvor jeg faktisk siger til dig, nu skal du ikke komme for sent mere. Ja. Hvor du kommer i en taxa og brager ud, og det kan godt være, det er 5 minutter, Tariq. Det er så 2 minutter før det, ikke? Jeg synes ikke, jeg får det ud, som jeg kan. For jeg kunne finde ud af det, Adil. Jeg kunne finde ud af at få spændingsniveauet op her. Og ligge til træning og intensiteten heroppe og ligge. Hver gang vi har ramt en træning, der har været heroppe, hvor man tænker, hold kæft, hvor er det fedt nu, så er det endt i lort. Mm. Så er det endt i diskussioner, hævnagter, alt muligt. Jeg ikke kunne finde ud af det. Vi spiller dårligere, vi har tabt. Så der sidder det en alvorskampe. Det er ikke 1, 2, 3, 4 mand. Det har været 24 mand. Jeg tror bare, det... Jeg ved ikke. Jeg tror også bare måske ikke. Jeg tror bare ikke, jeg passer ind.
Og igen, når det ikke kun det er ikke kun dig, det er jo også andre. Og når det bare er mange, jamen så bliver det bare helt lidt useriøst. Og det bliver svært at få bygget en kultur op. Det eneste, jeg bare har sådan lidt, og nu snakker jeg lige ud af posen, det er, jeg gider ikke noget pissagt med. Sådan, jeg ved ikke, jeg tror bare ikke, at jeg er den spiller, hvor du tænker, okay, ham her vil jeg gerne prøve at gøre noget ved, eller ham her vil jeg gerne arbejde med, eller ham tror jeg på. Jeg skal være ærlig at sige til dig, jeg har givet lidt op. og det eneste, bare, jeg har det bare noget, som jeg har været irriteret over nu, det er, hvor meget lort, der har foregået. Jeg synes, det er lidt for tungt der. Jeg smider på anholdet, fordi jeg kommer en gang for sent, og jeg har gjort det i 2-3 måneder. Det er ikke rigtigt, Tori. Det er simpelthen ikke rigtigt. Et er, hvordan du føler, at dit budskab bliver sendt afsted. Men hvis der står 20 andre, der modtager dit budskab anderledes, så er det stadig der er fejlet. Du vil ikke misforstå den. Du kan spørge ham noget. Nej, du kan sige, det er misforstået. Det er dig, der skal tænke dig om, Ahmed. Ja. Så jeg er ikke en del af førsteholdsrummet. Ja. Hvor er det ringe, mand? Det er det, jeg siger. Man leger ikke en bus for en bondegård. Og så ved de fucking gale mig ikke, hvor man skal gå ind hen. Jeg kan slet ikke have det. Du er så på stående næste eller en træder. No tenéis un número para llamar de teléfono. No. Porque esto no soy campo. Y la próxima vez, izquierda. Where's the entrance? ¿Dónde está la entrada? Think is not good. You know, where's the entrada? We're going to play in 50 minutes. You see, pero... Okay, let's see. Man må se, hvad man. Hvis vi ikke finder det på 2 minutter, så går vi derover, Christian. Ja, ikke? Ja. Kom igen! Kom igen! God omstilling! God omstilling, drenge! Så har vi lige noget, vi lige skal prøve at sige tak for. Uden en enkelt person, så var den her tur ikke blevet til noget. Der ligger et kanonstykke arbejde fra en person, der har bidraget med det her. Jeg behøver ikke engang have omtalt om en tredje person, for alle ved, hvem han er. Derfor har vi købt en lille ting. Jeg ved, der er en enkelt ting, du i hvert fald har savnet lidt selv. Og det kan også godt være, at du kommer til at savne det i morgen. Men det lykkes ved at rende rundt i samtlige butikker og få sådan en enkelt en. Den håber du sætter pris på i morgen. Men inden det, der undrer os meget, det er, på trods af, hvordan du sviner os alle sammen til, så lykkes det at samle så mange mennesker hernede. Over 60 mennesker. Hvordan fanden det kan lade sig gøre, det ved jeg ikke. Tak for et kanon arrangement og rigtig godt selskab. Nu ved jeg fra spillerne af, at de har sådan en tradition med alle debutanterne. Rejser sig og synger en sang for os andre. Det, skulle vi ikke indføre det her på trænerlederniveau? Men I behøver ikke at synge. I kan også fortælle en vittighed. Alle børnene ristede pølser. Undtagen Neller, han ristede sin diller. Op med en året, der brugede tre trolde. Trollefar, trollefar, bolle, bitte bolle. Op! Nussa, nussa, así usted no mata. Ay, yo siento peco, ay, yo siento peco. Felicia, Felicia, así usted no mata. Thank you.
til at gå ud med mig. Jeg skal altså, nu får vi altså lige 3 point i dag, vi gør. Haft det med vinde i dag, mand. Hansen. Nu skal vi ud og gå tur. Jeg griber dig. Vi står i samme flok. Og jeg kan ikke rock. Og jeg kan ikke rock. What's all for du for sin background? Vi er de smukke steder i København. Ho, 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 lo, lo, lo. Godt himmel, mand. Kom nu! Det er faktisk løgt, det her. Prøv at se der. Lidt sol og mål. Det er tæt for langt også af. Det er så pinligt. Der er slet ikke noget vilje eller noget som helst. Jeg tror, man skulle spørge om alle dem, der får penge for at være her, om vi ikke bare skulle give den her gang, om vi alle ligger enige i, at vi giver pengene til supporterne. Det ender kraftigt med, at vi rykker ud af det her. Det gør de. Sige, at jeg er pænt rystet lige nu. Nå, bare jeg skal lige hisse mig helt op og gå helt om. Jeg er fucking... Jeg er pinligt berørt, dreng. Og jeg er fucking pinligt berørt, når vi laver en aftale om, hvordan vi skal gå ud og spille. Og så står jeg og spiller fucking kant nede i feltet, mand! Er det bare fordi I er pisselig glade, eller hvad er det for noget, mand? Jeg skal ikke sige mere, fordi jeg går fuldstændig om og smadrer helt lortet. Det her gider jeg kraftedeme ikke være med til, mand. Må I fandme vågne op? Find ud af, om I vil være en del af gruppen, eller om I vil spille for jer selv, mand. Og vær pisselig glad med, hvad der foregår. Prøv vel, mand. Er det forkert, det han siger? Nej. Er vi ligeglade? Hvorfor fanden går vi så ud og gør det? Når vi lige har stået og aftalt noget, hvorfor går vi så ud og gør noget andet? Hvor svært kan det være? Vi sidder alle sammen og siger til hinanden, at vi skal bare vinde en kamp, så er vi i gang hele lorten. Vi er også nødt til at investere noget for at vinde den her kamp. Men det her, det er sgu for alvorligt til, at vi bare kan blive ved med at lade det bare køre sådan her. Fordi så ender vi med at rykke ud. Har I snakket med trænerstaben i forhold til det her med positivitet? Den skal vi lige have fanget med. Altså, jeg har også selvfølgelig snakket meget med Ibsen om det. Men det er også fordi, man kan sige, nu så vi jo, snakkede vi to om det, og vi kiggede også på målene, og man ser, når man ser jeres reaktion ude på bænken, når Varta scorer, specielt til 2-0, der vender du dig også om mod bænken, og slår ud med armene, og virker opgivende og hovedrystende. Jeg gjorde det faktisk, fordi ellers ville jeg have brændt fuldstændig over. Altså, forstår du på den måde? Jeg mange gange, for eksempel efter det første mål, de scorer, så er det jo ikke sådan, at jeg har det, at Aston står så ude med hænderne til ham. Jeg bliver bare... Men det ved jeg godt, men du skal spørge, Thomas, når der er 11 spillere, eller 10 spillere, sur, tror jeg, kommer med en lille reaktion ved det første mål. Men når der er 10 spillere, der vender rundt, går op mod midten og kigger ned i jorden, der er en eller to af dem, 100%, der kigger ud på træneren, hvad fanden er hans reaktion? Og de, som vi snakker om, at de så ser dig gå med armene ude, og Poul sidder og ryster på hovedet, og Jens sidder og ryster på hovedet. Ja. Så er det edderperkme også svært for dem at hive sig selv op. Og også som vi sagde til Tranberg, jamen det er fandme også svært, når de unge kigger på anføreren. Og anføreren gør også bare kigger ned i jorden. Ikke? Så man kan sige, det er bare vigtigt, at anføreren og de her 2-3 bærende spillere, at uanset hvad der sker, at de prøver at hive de andre op. Og jeg er ude på bænken, uanset hvor svært det er, at I prøver og hive spillerne op og hive jer selv op.
Tobias. Emmy. Tobias. Godmorgen. Yes. Let's go. That's our under 8 training. And it's the coach's parent and with some of our youth players who's assisting. And most of our members come from this little area. So this is Tingbjerg, and it's area who is on in a list in Denmark. We say in Tingbjerg we have problems. During the years, it went from to be a project for strong families to more be a project for more social and people from all kind of the world. We have here in Denmark at the government a kind of list, and this list we have a lot of areas we call areas with social and cultural problems. We want a lot of these young people from this kind of areas to start to football and other stuff, because we know that, we can say it quite easily, they are getting a better life. If you notice something about this training, if it was in a strong club, there have been parents all around the field. This is kind of the problems that in this kind of the club, it's difficult to get the parents to be volunteers in the club. But what one of our focus in is getting more girls from this kind of areas to get into sport, because when we can see a lot of the young boys, they are going to sport in the social areas, but we need the girls. Alt hvad vi har kæmpet for, det er faktisk for den her kamp. Hvorfor? Det er fordi, der er kun én kamp, der er kun én modstander nu mellem os og så det mesterskab, som vi har kæmpet så meget for. Rolig! Rolig! Gerne her, du falder lidt nu. Ikke sådan. Bare fald ned. Fatima, hvad laver du? Ikke rundt om hende, hun er ikke et juletræ. Kom. Igen. Kom. Kom. Og Fatima, vi skal have lyd på, så de ved, hvor du er. I skal ikke have bolden med, for de har bolden derovre, og Mama Jao og Reda, hvis I rejser op, lad bolden ligge. Og så bare lige gå hen til det mål der, så jeg lige har styr på, hvor mange vi bliver. I trækker op mod Kajen og spiller ud til mig, og så spiller jeg, og så skyder I første gang. Så I har kun én berøring til at skyde, ikke? Det var lige her mellem øjnene. Ja. Anissa, går du bare ud, jeg skal nok trøste dig. Ja, Anissa, går du bare ud, det er synd af dig. Jeg skal bare lige være ked af det lidt, så bliver han klar igen, ikke også? Ikke også, Jessen? Det gør ondt, ikke også? Ja. Så, og kom lige herhen og jub. Fine on you? You okay? Yes. Well. I just want to ask you for next time. Yes. Because they have this stone. Yes. How I choose which one Hamza's must go, because I can see three. So and maybe I'm gonna put him on the other, but it's the same place and same time. So, so that's good. And by the way, I'm so proud of you guys. Yeah. With him and Stone. I'm seeing him. He's going up. And I really like. I'm glad that. To hear that. We really appreciate and we're glad from what you are doing, guys. Yeah. Thank you. Tak for det. Ja, selv tak. Tak lige måde. Come, stop!
Husk det der med det her. Vi er fokuseret, vi er koncentreret. Holder gameplanen, vi går højt i pres. Første kvarter skal nok komme en melding ud fra. Er I klar? 1, 2, 3, 1, 2, 3, så! Så giver du 4 minutter, mand. Du er pisse godt. Hvordan kan det være så meget, mand? Hvordan kan det være så meget, mand? Han siger 1,5. Hjelme da, mand. Du er et voksen menneske. Fløjt for helvede, mand! Hey, dommer! Velkommen til den nye sæson. Vi skal til i gang lige om lidt, og der er et par små ting, som jeg lige skal have sagt til jer. Jeg synes, vi med den her nye sæson, vi starter på nu, har alle tiders udgangspunkt. Det, der er vigtigt for mig at få sagt i dag, det er, at vi skal være positive, og vi skal bakke hinanden op. Og så skulle vi gerne kunne nå det fælles mål, der er slut i top 2. Det betyder også, at vi taler ordentligt til hinanden. Hvis der er noget, man er tilfreds med, så fortæl det til hinanden. Er der noget, man er utilfreds med, så fortæl det til Thomas eller mig. Det, jeg sådan vil bede jer om også, det er at hjælpe nu hinanden i dagligdagen med alle de opgaver, vi har, uanset om man er tøjmand, træner, assistenttræner, vaskemand, målmandstræner eller vandmand, eller hvad pokker man nu ellers er. Ingen er for fine til at give en hånd med. Der skal være plads til alle sammen. Husk det. Det er vigtigt, at vi i den her flok står sammen om de ting, der nu måtte være, så vi kan nå det mål, vi skal nå. Når jeg ser dig brønt tøj, så går jeg helt amok. For jeg kan ikke få nok. For jeg kan ikke få nok. På banen og tribunen, vi står i samme flok. For jeg kan ikke få nok. For jeg kan ikke få nok. Brønt tøj, boldklub.
Tingbjerg Ground. Vi er